Og vi går nu videre til den næst sidste her i den indledende runde. Onsdag den 5. oktober inviterede Folkeuniversitetet i Aarhus til forskerfejret for 4. år i træk. 7 forskere deltog i konkurrencen om at være bedst til at formidle kompliceret forskning på kun 4 minutter. En af de 7 var Peter Lykke Jørgensen fra Business and Social Sciences på Aarhus Universitet. Den historie, jeg vil fortælle, den handler om, hvad man kan risikere, hvis man går ned i sin bank og taler med sin bankrådgiver. Nogle af jer har sikkert prøvet det. Måske skulle I bare lige ned og hæve lidt kontanter. Men så kom bankens investeringsrådgiver og sagde, prøv lige at komme med herover og bagved et øjeblik og sidde ned. Lige i øjeblikket har vi et helt fantastisk tilbud til vores allerbedste kunder. Og pludselig sidder man der med kaffe og en småkage og en flot farvet brochure og hører bankrådgiveren snakke om, at lige nu der er kinesiske aktier eller mexicanske pesos eller ædle metaller en fantastisk investeringsmulighed. Og tilfældigvis så kan banken lige nu tilbyde den investering pakket ind som en struktureret obligation, og struktureret og obligationer, de er jo sikre. Og du kan lige nå at være med. Jeg har gennem flere år forsket i de her garantiobligationer, som de også kaldes. Og det er altså temmelig indviklede investeringsinstrumenter. En garantiobligation, det er egentlig en investeringspakke. Nu havde jeg lige nogle flere af de her flotte brochurer her, så dem springer vi lige over. Det var sådan samme som den her. Men en garantiobligation, det er egentlig en investeringspakke, som indeholder både noget sikkert, noget statsobligationsagtigt, og noget lotto-kuponagtigt, som man kun vinder på, hvis det helt rigtige sker, altså hvis for eksempel mexicanske pesos de stiger i værdi. Den her type investeringer har været kæmpe hit i Danmark. Der er udstedt og solgt for mere end 100 milliarder kroner til helt almindelige mennesker over en ganske kort årrække. Det svarer til anlægsprisen for 5 storebæltsbroer, så det er selvfølgelig en af grundene til, at jeg synes, at det har været interessant at kigge det her marked nærmere efter i sømmene. Det, der sker med en garantiobligation, det er, at den sælges til en fast kurs ved udstedelsen. Typisk kurs 100 eller en lille smule derover. Og så løber de en 3-4 år, og så kan man gøre et afkast op, så finder man ud af, om der har været gevinst på lodsedlen, så at sige. Pointen er, fordi de er indviklede, så er det svært at finde ud af, hvad en garantiobligation reelt er værd, når man køber den. Der er jo ikke nogen, der siger, at bare fordi man betaler 100 kroner for noget, så er det også 100 kroner værd. Der er altså en risiko for at blive snydt. Og det der med forholdet mellem pris og værdi, det er en klog mand, der engang har sagt på den her måde. Price is what you pay. Value is what you get. Og det er lige præcis hovedet på sømmet i forhold til det forskningsspørgsmål, vi har stillet os selv i forbindelse med undersøgelsen af det her marked. For vi har sagt, gælder der mon, at den pris, investorerne betaler, også er lige med værdien af den vare, de får, når de køber danske garantiobligationer? Det er spørgsmålet. Og hvordan finder man ud af det? Ja, kort sagt, så indsamler man bare alle de nødvendige data, og så regner man efter. Og det lyder jo let. Men det har været et kæmpe beregningsarbejde. Og i den forbindelse, så skal de her 2 unge nørder nævnes. Mine unge kollegaer, Henrik Nørholm, som er til stede i salen, og David Skovmand. De 2 unge forskere har siddet centralt i vores maskinrum for det her forskningsprojekt. Med at nørde med deres data og vores computer og vores modeller, og regnede og regnede på de her ting i mere end et år. Og hvad har vi så fundet ud af? Jamen, vi har fundet ud af, at den pris, man betaler, den er simpelthen for høj i forhold til, hvad varen er værd. Altså, garantiobligationer, de er generelt for dyre. Og vi er meget sikre på det resultat, fordi vi mener selv, at vi er gode til at regne, og vi har haft mange observationer, som statistiker vil sige, og godt datagrundlag. Og så er det næsten naturligt spørgsmål at stille sig selv, det er selvfølgelig, hvor meget for dyre er de så? Og det varierer så selvfølgelig fra obligation til obligation, vi har undersøgt, men i gennemsnit, så er det faktisk sådan, at vores undersøgelse viser, at investorernes 6% af investorernes penge forsvinder allerede fra start, når de investerer. Så det svarer altså til, hvis man går ud og køber for 100 kroner garantiobligationer, så får man noget, der er 94 kroner værd, sådan rundt regnet. Og det er selvfølgelig et stort de 6 kroner, der mangler, det er et stort starttab, og det gør selvfølgelig, at det er oppe ad bakke at få noget ud af de her investeringer. Ja, er min tid gået? Ja, godt. Jamen, så vores godt og klare råd til det her er, nej, det er ikke en god idé. Hold jer fra det.
Nu skal der stemmes blandt publikum, og det er fra 1 til 10. Fire dommere skulle sammen med publikum afgøre, hvem der skulle i finalen. Ja, det var 10. 9, 7, 10 og 10. Hold da op! Grunden til, at jeg kan lide det, det er, at vi får en klart formuleret påstand. Den bliver efterfølgende understøttet. Vi er så heldige denne gang, at vi faktisk får præsenteret noget af den videnskabelige metode. Godt nok inden for 4 minutter. Men vi får faktisk lidt indblik i den videnskabelige metode, og man får også et indtryk af, det er det, du skulle tjekke på, for der er i hvert fald mange kvadratrødder. Man er med det samme. Billedet, som du præsenterer, får mig til med det samme ting, det har jeg sgu oplevet. De svin, de fik mig til et eller andet. Ikke? Så den er der, og så er der en klar konklusion. Der er en klar konklusion på historien. Hold jer fra det, og den får vi også. Og jeg synes, og det var præcis, det var roligt og kompetent formidlet, og der lå forskning bag. Og ingen var i tvivl om, at økonomiprofessoren skulle have 4 minutter mere til at fortælle om garantiobligationernes lyksaligheder, eller mangel på samme. Jeg har fortalt jer lidt om garantiobligationer, og jeg har vist jer, at vores undersøgelser tyder på, at hvad dem angår, der er der så at sige hul i sparegrisen. De er simpelthen for dyre, for når man regner efter, så mangler der 6 kroner i værdi for hver gang, man investerer en 100 kroner seddel. Og i mit lille ekstra foredrag her, så vil jeg gå lidt mere i detalje med de der 6%, fordi vi har selvfølgelig været dybere nede i tallene. Og det første, man selvfølgelig kan spørge sig selv om, det er, hvor bliver pengene af? Og lad mig bare sige det med det samme. De 6%, der mangler, det er værdi, der tages væk fra investorerne, og som nogle andre tjener. Og det er ikke usædvanligt, at der er nogen, der tjener penge, når man handler værdipapirer. Men 6%, det er rigtig, rigtig meget. Og det er, og det har med det at gøre i det her tilfælde, at garantiobligationer er indviklede investeringer, og der er mange parter involveret i processen omkring udstedelse af en garantiobligation. Og de skal alle sammen tjene penge. Der er for eksempel ham, der skal levere lottokuponen. Der er ham, der skal levere den sikre del af pakken. Der er ham, der skal pakke det ind og lave de her flotte farvede brochurer. Og så er der ham, der skal langt over disken og sælge det. Og hvis de alle sammen skal have 1,5%, så løber det jo op. Så i det lys, så er 6% måske ikke overraskende. Der er ikke nogen her i verden, der arbejder gratis. Der er altid omkostninger. Og derfor er der også lavet regler og anbefalinger for eller om, at banker skal oplyse om de her omkostninger, når de sælger de her produkter, som de kalder det, til private investorer. Og så bliver det jo spændende, fordi hvis bankerne skal oplyse om de her omkostninger på den ene side, og vi på den anden side regner dem ud, så kan vi jo sammenligne de to ting. Så kan vi sammenligne de to tal, og så kan vi se efter, om de er ens. Og den analyse har vi naturligvis lavet. Og jeg har jo vist jer, at det vi finder ud af, det er, at værditabet, omkostningen ved investering i en garantiobligation, det er omkring 6% i gennemsnit. Og det tal, bankerne oplyser, det er, at den samlede omkostning i gennemsnit er 3%. Og så må ungdommen godt sige, what the fuck? Det er jo en kæmpe forskel. Hvad er der galt? Og der er sådan set kun 2 ting, der kan være galt. Den ene er, at vi har regnet forkert. Og den anden mulighed, det er, at bankerne kun fortæller den halve sandhed. Så for at være helt ærlig, så troede vi da i starten meget, at Monique, det er os, der regner forkert. Og vi tjekkede beregninger og programmer og modeller igen, men vi fandt ikke nogen fejl. Men på den anden side, så havde vi også svært ved at tro, at bankerne ville erklære, at de ville oplyse alt, og så alligevel ikke gøre det. Men det er det sidste, der er tilfældet. For da vi kiggede reglerne efter, som bankerne selv har skrevet, så er deres definition af omkostninger simpelthen så snæver, at i realiteten er det kun halvdelen af dem, der kommer med i det tal, de oplyser. Så det er forklaringen på den der forskel. Så vi kan godt konkludere, at investorens omkostninger ved garantiobligationer rundt regnet er det dobbelt af, hvad bankerne siger. Så hvis man var lidt fræk, så kunne man kalde det et omvendt bankrøveri, altså hvor bankrøveren sidder på den forkerte side af disken. En anden opdagelse, vi har gjort, det er, at kompleksitet og omkostninger går hånd i hånd. Så mere indviklet sådan et produkt der, det er, jo højere er omkostningerne også. Nogle gange kan man godt have en mistanke om, at i virkeligheden med vilje gøres indviklet for, at bankerne bedre eller lettere kan skjule, hvor meget de tjener på produkterne. Så jeg startede med at spørge, er garantiobligationer en god idé? Ja, det synes vi ikke. Det er simpelthen for dyrt, det er for eksotisk,
for almindelige mennesker. Så det gode, klassiske investeringsråd, der gælder også her. Lad være med at investere i noget, du ikke forstår. Det er ligesom enhver pokerspiller ved. Hvis man sætter sig ved et bord og vil spille poker, så skal man sammen starte med at finde ud af, hvor sidder idioten. Og hvis ikke du kan spotte idioten, så er det nok dig selv, og så gælder det om at komme derfra i en fart, fordi så tager man garanteret penge. Så tak for opmærksomheden. Endnu en gang var både dommer og publikum begejstrede. Og det er 4 nitaller. Hold det op. Det, som jeg synes er interessant, når man kigger på det, som Peter og medforfatter har gjort her, det er, at vi starter med et relevant spørgsmål, det er så, hvad det er. Men at man med metoden faktisk kan komme længere til livet, så som vi hørte i slutningen her, at der er noget forklaring bagved, altså blandt andet regelsættet, som bankerne bruger. Man kan allerede spotte, hvordan den her forskning kan måske føres videre til noget juridisk perspektiv. Så at der går noget tværfaglig jura ind i det bagefter. Det tænder mig som forsker, at det ikke bare slutter, men at man konkluderer et stykke forskning, og så starter man med de næste forskningsspørgsmål. Og god forskning skaber flere spørgsmål end svar. Nej, det er noget af det, som jeg synes er rigtig interessant ved det, som sker her i anden halvdel. Det er også, at det visuelle følgemateriale er ikke en til en med det, der bliver sagt. Altså eksempelvis er den humor, der kommer til stede i, at det er Pinocchio og pokerspillerne og det der omvendte bankrøveri osv. Altså der er for eksempel i det en streg og en humor, som er ikke bare en illustration, men som også er en anden forståelse af det samme. Og derved oplever jeg, at kommunikationen rammer bredere, og det bliver mere interessant, simpelthen fordi kombinationen af det i øvrigt beroligende, rolige fremlæggelse af tingene, og så en visuel side, som faktisk forhøjer oplevelsen af det, der bliver fortalt. Det synes jeg gør, at det bliver et nita. Og så var det tid til afgørelsen. Dommerne har talt, og publikum har talt, og vinderen af Forskerfight 2011 blev Peter Lygte Jørgensen.